Det hele startede i 2004-5 stykker, da det var, at jeg var distributør for nogle forskellige brillemærker. Jeg startede med at sælge solbriller, og så fik jeg et italiensk mærke, som var... Det solgte helt vildt meget, men det var sindssygt grimt. Og jeg blev simpelthen så træt af at sælge sådan et produkt, som jeg ikke kunne stå indenfor. Og undervejs, mens jeg var distributør og arbejdede med de her produkter, så kontaktede min gode ven, Henrik Bønneløg, som er industriel designer. De laver kaffekopper og tallerkener og indretning af natklubber og restauranter og møbler og alt muligt. Og så sagde jeg til ham, at jeg havde en eller anden idé om at lave et brilledesign, hvor man bragte alt designet tilbage til et minimum, sådan at der ikke var nogen overflødige detaljer, at der ikke var for mange farver, der skulle ikke være nogen punkterede stænger, der skulle ikke være nogen sløjfer eller blomster eller noget som helst på. Og det var udgangspunktet, at jeg havde det der fortærskede udtryk, less is more, ja. Men det var udgangspunktet for det hele. Det var, at jo mindre der var, jo bedre var det. Og detaljen er det, der ikke er i produktet. Altså det er den detalje, vi gerne vil have, folk skal bemærke. Det der umami, om man vil. Og så begyndte vi at arbejde med nogle forskellige materialer. Jeg havde aldrig prøvet at producere før. Jeg har kun været distributør. Og af en eller anden mærkelig årsag, så snublede vi over aluminium. Alle andre lavede jo i alt fra emonel til stål til titanium og træ for den sags skyld, men af en eller anden årsag, så endte vi ved aluminium. Og var der ikke andre, der havde prøvet det med aluminium? Der var mange, der tidligere havde produceret i aluminium prodesign, og hvem der nu ellers gjorde det, havde lavet nogle briller, der ikke rigtig fungerede. Jeg ved ikke, hvor godt det blev før min tid. Men der er nogle udfordringer ved aluminium, og det opdagede jeg først dengang, vi lancerede kollektionen. At vi stod ude ved de der optikere i min forældres generation, der stadigvæk havde en hvid kittel hængende ude bagved. Og så sagde de, at aluminium, så kunne jeg bare komme ud af døren igen, fordi det havde de virkelig nogle spøgelser omkring stadigvæk. Og det gjorde vores opgave en lille smule svær, men så var der en eller anden form for generationsskift, der ligesom hjalp os lidt i gang, og vi fik faktisk ret mange kunder til en start. Og fælles for dem alle sammen var, at de sagde, at de godt kunne lide det der udefinerbare, der var i kollektionen, at det ikke ligner noget af det andet, de har i deres butik. Det er ikke plade, det er ikke acetat, men det har alligevel samme dimensioner som acetat, men så vejer det halvdelen af titanium. Så selvom det er en kraftig brille, så vejer det halvdelen af titaniums vægtfylde. Vi producerer det i Italien, og så får vi de rå stil til Danmark, og så farver vi det faktisk i Horsens, nede på noget, der hedder HAI. Og de laver blandt andet farver for Audi og Bang & Olufsen osv. osv. Og så sender vi retur til Italien igen, og så færdiggør det dernede. Så det er først der, vi modtager det på kontoret i Aarhus. Og vi har valgt, til at starte med, var det rent faktisk, fordi vi ikke kendte andre virksomheder, der er analyseret, at vi valgte det i Horsens. Men det er der selvfølgelig andre, der gør i verden. Men vi har fundet ud af, at det er faktisk nogle af verdens dygtigste, dem vi har i Horsens. Og det er derfor, vi bruger dem flittigt og stadig. Og så er det blevet en god del af vores historie, at den her lange vej frem og tilbage, som selvfølgelig er en mega fordyrende proces. Her nu er det så 6 år siden, vi lancerede den første kollektion, og udgangspunktet for kollektionen er stadig den samme. Vi laver nogle farver i vores kollektion, som er alt fra en diskret rød brille til en ret så kradsbørstig tyrkis brille. Og jeg skal være helt ærlig og sige, at jeg vil ikke selv være at finde mig sådan en farve her på, men det fungerer, fordi vores rene linjer er stadigvæk bevaret. Og vi har stadigvæk denne her fuldstændig rene, minimalistiske overgang fra endnu så en farvet stang, men tidligere lavede vi med alustænger, der havde samme farve som fronten. Men vi har stadigvæk det her fuldstændig dødmatte, simple, altså simpelt, det kan også betyde noget negativt, men det her helt rene udtryk, helt minimalistisk udtryk, og det er det, vi stadigvæk dyrker. Vi har sidenhen lanceret nogle varianter af vores stænger, og kommer selvfølgelig også til at trykke på nogle flere tangenter i fremtiden, men vi er ikke færdige med at malke det her alumateriale her endnu, og det fungerer rigtig godt for os, og vi nyder stadigvæk godt af, at vores kunder synes, at jamen, vi ligner ikke noget af det, der ligger ude i de andre forretninger, og så er kvaliteten også i top.